velkommen. Tak. Hvad siger I piger? I er ikke fuldtallet i dag? Nej. Vi har et show senere, så de andre er inde og booke klassen. Nå, hvor godt. Det vil betyde rigtig meget for os i dag at gå videre, på grund af, at vi meget gerne vil på en centerturné rundt i hele Danmark og optræde med vores store drøm. Vi har set rigtig meget igennem, og vi har skulle lægge et program. Vi er kommet til den beslutning, at I desværre ikke går videre til live shows. Men vi var super glade for, at I kom. Jeg tror ikke, vi gik videre, men jeg forstod det ikke rigtigt. Altså, skal vi komme igen? Skal vi komme igen? Kom ikke videre. Vi kommer igen. Hallo? Dennis. Nej, det er ikke mig, men Dennis er herinde. Nå, okay. Ja. Hej. Hej, velkommen til. Tak. Dennis Agerblad Band. De er nogle fantastiske figurer, de er nogle fantastiske personligheder, og vi kunne bare ikke undvære dem. Vi er faktisk et stort behov. Hej. Halløj. Hvem er du? Dennis, vi har begået en fejl. Ja, det har I. Det, som vi sad og talte om, det var, at I var helt fantastiske karakterer og personligheder, men vi synes måske ikke, at nummeret som nummer var stærkt nok. Og os 4 dommere har siddet og gennemgået vej til kategorien, og der mangler noget. Jeg ved ikke, om I er blevet sure eller noget, det håber jeg ikke over, men vi vil i hvert fald spørge, om I har lyst til at være med i live-programmerne. Det er godt. Jeg var bange for, at I ville sige nej, men vi er rigtig glade for, at I vil være med. Tillykke. Skål. Skål i det grønne. Den sviger lidt i øjnene. Så ses vi til live shows. Yes!